Det kigger godt først. Nu er vi her, og Mathias den her gang. Han er lige der, han er pissegrim. Han er en menu. Vi har begge to sådan så her. Hvor jeg vil hoppe sprøjtende træ. Ej, det er så random. Nu skal vi i gang. Vi skal ud og dræbe zombier. Jeg går. Mathias, jeg går. Jeg er mere sund end dig. Jeg går bare. Og Silas er også med i samtalen. Silas siger Silas. Ja, jeg synes ikke du satte ild i den der zombie der stod i spindevæv. Vi er bare sådan, den er bare. Der er også. Fuck, der ligner stjålet et våben. Det er altså ikke. Jeg er dødelig. Men synes, der var en one-headed mig. Men de har spillet på en af dem. Der er en, der slår så hårdt, at den kan dræbe dig på et slag. Okay, så går det nok. Alu galu ma Ej, det er lige min far, han skal på tur. Jeg tror den der er en special. Nej, det er det ikke engang. Yes, jeg lægger ret meget, jeg kører med 2 FPS. Det lægger overhovedet ikke. Nej, men det er også fordi jeg sidder op til. Jeg har dit sværd. Der er en zombie lige bag dig. Og den er ikke noget specielt. Her, kom nu. Tak, bare drop det. Du er tilbage. Okay, kom ind. Kom nu. Yes, eller. Den deroppe, den er speciel, Mathias. Den har 59 liv, den der. Det er en den stjæler dit våben, den har Mathias. Mathias, den stjæler dit våben. Oliver, Jeg er så døde. jeg er kun 3 ind på den her server. Og hvis vi fik alt ud af den. Ja. Jeg har mange af dem. Jeg har lige sådan. Jeg tror faktisk den droppede. Jeg dør nu for helvede, jeg dør. Mathias, nej jeg døde ikke. Så jeg har alle de ting. Nej. Og så har jeg også din bue. Må jeg godt lige beholde den her krystalbue? Nej. Okay, men Mathias, så hen med den, fordi den koster 2 diamonds. Hen med den i din ender chest. Nu fik jeg også lidt bedre chestplate. Den chestplate, den er lidt bedre end 10. Du fik også krystal. Ja, fordi den droppede den også. Den droppede krystal på den her chestplate. Du har din chestplate på lige nu. Men jeg havde en mere. Og ja. Den du har på, den var min. Min jeg havde, den var også helt fuld. Mathias, jeg låner den lige. Jeg dør ellers, Mathias, og jeg har alle de gode ting på mig. Okay, du låner mig. Ja, jeg har alligevel masser af dem chips, man skal bruge til det. Mathias, du kan også godt få sådan nogle bokser, så du kan løbe på vandet. Det er sjovt. Mathias, jeg har sådan en spawner her. Sådan en spawner, der spawner sådan en. Det er mig. Hvorfor skal jeg gå hen med en one-shot? Altså, jeg er ligeglad. Nej, så hopper jeg lige præcis ikke over. Jeg kan bare ikke løbe på grund af det her. Okay, jeg må nok hellere stoppe optagelsen.